Jamen, det er da vidunderligt. Vi står her midt i Randers og har fået dejligt stjernespur, der begynder at være gæster ved bordene. Der er færre gæster, der plejer at være der, lidt mere afstand, men man finder ud af det med håndsprit og håndvask. Og det er jo skønt at se personale, der er i arbejdstøjet igen, og en café og en restauration, som begynder at tjene penge. Og det er jo det, vi skal til i gang med nu. Altså, jeg er jo totalt imponeret over, hvor godt vi klarer den her situation. Og så møder jeg et par her, som ejer det her sted med store smil, der siger, at de skal nok gå det her. Og de kan mærke, at nogle af samfundene er på vej tilbage. Og den der optimisme, hvor man også kan mærke sådan en by som Randers, at der også er en lyst til hos borgere at hjælpe, at bakke op. Måske gå ud og spise en ekstra gang nu for at være med til at få sat gang i julen, og det får vi behov for. Altså, men altså generelt, altså, når man tænker på, hvor vildt det her er, så det går, altså danskerne er gode, det må man bare sige. Så du er ikke bekymret for retningslinjer og forhold til det, du har set i dag? I forhold til, hvad jeg har set i dag, så kører det nærmest store lige. Altså mere afstand, både på skolen og her til frokosten, og alle vasker hænder og spritter af, så håndfaderne er ved at være helt tørre. Så det er jeg ikke bekymret for, men jeg kan egentlig godt lide, at du stiller spørgsmålet, fordi hele forudsætningen for alt det her kan lade sig gøre, er jo, at vi bliver ved med at holde afstand og husker den der gode håndhygiejne, så det kan ikke siges for tit. Nej, for hvad er det? Jamen, vi følger jo det her meget, meget tæt hver evig eneste dag for at se, begynder der at være nogle forandringer, begynder der at være nogle. Jeg har lige fået ud, at der desværre er en stigning på antal indlæggelser i dag, og det er jo sådan noget, der er bekymrende, så skal vi jo finde ud af, er det nogle enkeltstående dage, eller er det en ny tendens, så skal vi være opmærksom på en anden måde. Jeg forudser ikke, at vi får behov for at gøre det, der skete den 11. marts, altså med en stor nedlukning af rigtig, rigtig meget samfund. Men vi kan godt få behov for at gå nogle skridt tilbage, indføre nogle restriktioner, geografisk eller på nogle udvalgte samfundsområder. Jeg håber det ikke, det er heller ikke det, vi arbejder ud efter. Men det kan blive så igen, det er der en risiko for. Og hvad har du øje med? Jeg holder øje med, og vi holder øje med, måske vigtigere, rigtig mange ting. Smitten, også geografisk, indlæggelser, hvor mange der er på intensivafdelingen, hvor mange der har behov for respirator, hvor mange der desværre mister livet på grund af sygdom, hvordan det går med retningslinjerne, hvordan det går med alle myndighedernes råd i forhold til afstand. Så det er et helhedsbillede, man hele tiden skal have et øje på. Men jeg tror ikke, at man kunne have gjort det differentieret dengang. Der er nogen, der har mistet deres job på grund af det her virusudbrud. De har måske så rigtig råd til at få en ekstra tur på restauranten. Du har mødt nogen af dem i dag i Hobro. Jamen, altså for det første har du ret. Når man mister sit arbejde, så er det jo ikke der, man går ud og svinger dankortet. Der vil de fleste jo være bekymret for deres økonomi med rette, og også opleve en indkomstnedgang. Så når jeg i andre sammenhæng siger ud og bruge penge, så er det altså ikke henvendt til dem, der har mistet deres arbejde. Jeg har kæmpe forståelse for, at de holder igen. Jeg har mødt en række borgere, der desværre har mistet deres arbejde. Vi har talt om flere forskellige ting. At vi kigger på muligheden for, at man for eksempel kan uddanne sig her i ledighedsperioden. Der er nogen, der kan få behov for at skifte fag. Så har vi også talt om det her med de indefrosne feriepenge. Og kan vi understøtte noget økonomi og noget efterspørgsel? Så vi snakker om flere forskellige ting. Og det er jo vigtigt, fordi i dag er jo sådan set en glædelig dag. Vi åbner mere op, men der er nogen, der har mistet deres arbejde. Der er ikke meget glæde at finde det. Det er der altså ikke, fordi desværre. Yeah.